Lige om lidt, så er der Santander Final Four, og GOG, de møder Fredericia. Nu tester vi dem lige på forhånd i kampen Svinestreg. Er I klar? Ja, meget. Det er vi, ja. Lad os komme i gang. Reglerne er helt vildt simple. I skal bare ramme så mange svin som overhovedet muligt på overlæggeren. I har 10 bolde, jeg har 30 sekunder. Den, der vinder det her, er selvfølgelig også den, der vinder Santander Final Four, det er rigtigt? Det giver mening. Hvem vil starte? Vi laver sten, saks, papir. Satan. Oscar start. Tiden starter nu. 30 sekunder. Yes, indtil videre 0. Fortsætter fint med ikke at ramme. Det er som om, at Oscar har glemt reglerne. Det er fint, Oscar. Bare bliv ved. Nej, så er der en. Halvvejs på tiden. 3 er nede. 4. Stærkt. 5. Hvad tænker du selv om indsatsen der? Ej, jeg er ikke tilfreds. 4. Ramte du kun 4? Ja. Skal vi vel ikke gøre ham bedre end Det tror jeg aldrig, vi har set lavere. Anders, Oscar ramte 4. Jeg tænker ikke, den er svær at slå. Tiden starter nu. Gå, Anders. Fredericia tager 1 ud af 1. 2 ud af 2. 3 også der. Ja, okay, så glemmer han lidt, hvad det går ud på. 4 ryger. Så står det lige. 5. Sådan der. Nej. 3 bolde tilbage. Nej. Sådan der, mine damer. Samtidig. Var det 5? Ja, det var sådan. Sådan. Det blev Fredericia, der slog GOG i Svinestreg. Bliver det det samme resultat til Santander Final Four? Ja. Det finder vi ud af. Nå ja, okay. Nej, det gør det. Ja, det gør det selvfølgelig.